Hej, og velkommen til. Min far fylder snart 75, og derfor så vil jeg gerne lave en gave med et maritimt islet, i og med, at min far har tilbragt rigtig meget tid på havet, både som helt ung, men også igennem mange år i sejlbåd. Så lad os komme i gang. Projektet starter med, at jeg har lamineret nogle stave af valnød, med en finere ahorn. Valnødene skal vise sig som mursten i fyrtårnet, og ahornen er så fugle. Det bliver servet af med en vinkel på 15 grader til hver side, således at der i alt er 30 grader til hver side, således at går der så 12 stykker til en ring. Og da der er en del ringe, så er der også temmelig mange stykker. Stykkerne, når de kommer fra saven, har en ret grå kant, så derfor så skal de lige stikkes til. Og ja, der er mange stykker, så det er bare med at komme igang. Murværket skal også have lodrette fuger, og til det saver jeg endnu en finere af ahorn. Efter at have taget nogle stykker, samler jeg dem og saver dem så tværs. Her sætter jeg lige en markæs, så jeg har nogenlunde længde på, hvor høje de skal være. For at undgå, at jeg skal stå og holde rigtig hårdt på dem, mens jeg saver, så får de lige en plads hul. Det koster godt nok et stykke derude, men til gengæld så sidder jeg for en masse arbejde og på passende til. Så skal der lige med ringe. Der skal som sagt bruges 12 stykker af de laminerede stykker, og så skal der også bruges 12 fuge. Så hver ring har faktisk 36 stykker træ. Jeg har lavet den her holder, hvor jeg har sat nogle pinde i, og så en elastik udenom. Fordi det synes jeg er den klart nemmeste måde at få samlet limningen på. Og så sætter jeg to elastikker på, og så sætter jeg nogle lidt flere elastikker på. Jeg tror, jeg ender med 5 elastikker i alt. Når man har lavet præcise sævninger, så er det rigtigt. Og så gør jeg så ellers klar til næste ring. Så er det bare med en lille videre. Tårnet skal jo have lidt højde, så der skal også bruges et lidt antal ringe. Ringene bliver planslebet på den lyse side, det vil sige på fugesiden. Og det gør jeg for at sikre, at jeg i færdigt tårn har vandrette fuger, som er parallelle. Det bliver tydeligt lidt senere, når vi ser sådan en livning af ringene, hvorfor at det bliver den side, det bliver stikket. Her har jeg en blok lavet af 2 stykker træ. Jeg ikke havde nogen, der var stor nok, og den sørger jeg lige for at dreje rundt, og så laver jeg en tab, så jeg ved, at jeg kan få den sat i klon. Den klods bliver til bunden af fyrtårnet, og den forlader faktisk ikke klon, før hele bundkonstruktionen af fyrtårnet er færdig. Jeg sørger lige for at få den slebet pæn. Når man lige giver den en tur med blyant, så kan man se med det samme, når man sliber, om man har hele overfladen helt pæn. Så skal den første ring lives på. Der er ikke noget med at spare på den her. Det er simpelthen for dumt at have sparet for 2 øre lige. For så at risikere, at det projekt, man har brugt en masse tid på, det falder fra hinanden. Jeg har lavet en plade til at sætte over min genol, som jeg så bare bruger til at holde med. Det er ikke sådan, at jeg presser super hårdt. Det er et moderat pres, sådan så ledet, at jeg kan se, at der bliver glemt lige ud hele vejen rundt. Den overskydende er svær at se, og når det så er tørt, ja,
så sliber vi, så oversiden den bliver plan. På den her måde, så ved jeg nemlig, at min plane side med fluen, og så den næste her, de er parallelle. Det har der ikke været sikkerhed for, hvis jeg havde slebet den mørke side tidligere. Og efter at have slebet den helt plan, jamen, så er det så næste ring, jeg skal på. Det er jo vigtigt, at man sikrer sig, at der mellem hvert skifte i murværket er et forbandt. Og det bliver lige forskudt. Før, så bliver der kendt til, at der kommer lim ud. Og her er det så fremme, hvor jeg har fået lige med 13 ringe på. Og så skal jeg have skåret den profil, som passer til fyrtårnet. Og det vil sige, at det går mest ind fra neden, og så er den mere parallelt i toppen. Når man står med sådan en her, så kan det godt være lidt besværligt at se, om man har fået en jævn bule profil. Det jeg så gør, det er, at jeg faktisk tager en lineal, lige sætter helt op mod. Jeg kunne også have brugt landet, men jeg synes, at det er lidt nemmere med linealen. Så kan jeg meget tydeligt se, om der er buler, som mangler at blive taget væk. Undervejs her skal man selvfølgelig passe på, at man ikke kommer til at gå så langt ind, at man kommer til at gå igennem væggen, for så er det simpelthen så meget arbejde, der skal. Jeg sliber med korn 60. Det gør jeg simpelthen, fordi korn 60 hjælper med at få formet træet, så det passer med, som vi gerne vil have. Jeg tjekker jævnligt med min lineal her, at jeg har den profil, som jeg gerne vil. Mellem hver slibning, der tør jeg træet over med sprit, hvor det bliver ledet godt igennem. Således at timerne de sweller, det vil sige, de rejser sig, og så man så tager, og efter de tørre og sliber igen, så har man fået en overflade, som bliver meget glattere, og som holder sig glat til det her. Jeg sliber hele vejen til korn 800, og her giver jeg så det til Yorkshire Grit, som er en blanding af voks og olie, hvor i der er blandet et slibemiddel. Som jeg har forstået, så er det slibemiddel her en vulkansk aske, der er meget fint delt. Og hvis man bruger det, så bliver det faktisk nedbrudt, og bliver finere og finere. Og det svarer cirka til, at man kan slippe med korn 2000, og samtidig er det både vores og olie i en arbejdsgang. Og det er noget, som jeg træder af, fordi det sparer mig til. Man polerer på høj hastighed til sidst, for at arbejde det ind i træet, indtil der ikke er afsmidning på papir mere. Så har man fået hævet alt slibestøv ud af det også. Med luft, så køler jeg lige af, for den bliver faktisk temmelig varm. Det er fordi, at jeg er her gerne vil videre og give den en voks med Hampshire Sheen. Selvom den selvfølgelig ser super flot ud, så giver det her lige lidt ekstra beskyttelse. I første omgang, så bliver det bare lige kørt sådan, så det er jævnt delt. Så venter jeg ca. 20 minutter, og så bliver der poleret op. Og der får man sådan en super, super flot beskyttelse. I opmærksomme kan man se her, når den spiller meget hurtigt, at det er tilfældigvis de to nederste ringe af det lysere. Det synes simpelthen, at de lodrette fluer er en lille smule bredere end de resterende ringe. Bunden bliver lige underskåret, således at fyrtårnet ikke vipper, hvis det står på et plant underlag. Og der skal selvfølgelig lige slibes og gives Yorkshire Grit.
så er bunden færdig, og potatisen ser ud ret godt. Den er ikke helt færdig. Vi skal lige fjerne tappen i bunden. Og der fandt jeg lige ud af, at der stod rigtig meget støv i oppe på mig, så jeg tog mit visir med, med frisk luftforsyning på. Så fordi det her det er en rolig støv, som er virkelig slemt. Jeg går så langt, som jeg nu tør på min bondsliber, og så har jeg sådan en sliber til min bonus, hvor jeg starter med 1,80. Den er rimelig grov, uden at tage alt for hårdt plads. Jeg er meget forsigtig med ikke at komme til at slibe ude langs kanten, hvor jeg netop har underskåret, fordi jeg stadig risikerer at ødelægge det her med, at, ja, at jeg har sikret den underskåret, så den er ikke sådan stort kant for jeg og ikke vipper på en kant. Derefter så går vi til 120, 240 og 400. De sidste korn, for det ikke noget af at komme ud langs kanten, for det tager sig lidt træ af, så der er risiko for, at den kommer til at vippe, den rammer lige. For at bunden har samme udseende, så får den altså Yorkshire Grit, og det er kun lige hånd smurt på, og så tørrer jeg igen. Det er ikke en fortælle, at slibe kornene fra Yorkshire Grit skal slibe sig. Det er lige alene voks og oliedelen, der skal på her. Så skal vi i gang med at lave den platform, der er øverst. Og jeg har lige med 2 stykker træ sammen. Vi ikke lige havde et stykke, som er stort nok. Bunden er faktisk lavet på samme måde, og det havde jeg ikke lige fået filmet. Så har jeg lige lavet en cirkel, og så er det to brødsav, og sav ned, så det er at spare en masse arbejde over på vejbind. Når man laminerer på den her måde, er det vigtigt, at man sikrer, at selve limningen faktisk er i centrum. Og det gør man jo selvfølgelig ved at sætte pinolen i limningen. Og sørg for at dreje den lige og få lavet en tap, så det er sådan, at den kan få den rundt og sætte den. Så starter jeg med at få den anden side drejet helt plan. Og igen så bruger jeg det her trick med blyanten, hvor man med det samme kan se, om man har fået slebet over hele. Og det har jeg kunnet tydeligt se, at det havde jeg så ikke i første omgang. Så derfor slipper jeg lidt efter. Der er en lille smule ind i midten, der ikke er stillet plant her, men det gør ikke noget, fordi der skal laves en assess lidt senere. Så starter jeg med, at jeg har målt toppen med mit tårn, og så laver jeg en rille, og så er det ellers med at gå forsigtigt til den i forhold til 4 meter på den her rille, så er det ellers med, at man får et rimeligt pasfit, så den ligger løst ovenpå, man faktisk sidder i spænd. Den tredje er med sikkerhed nedover, og der må man altså tage bare det 1,5 mm ad gangen, og så hellere gøre det 4 gange for en ekstra, end at man lige pludselig kommer en gang for langt. Her der måler lige efter, hvor langt jeg synes, platformen kan gå ud over kanten af tårnet. Og så afstikker jeg diameteren til min recess. Grunden til at vælge en recess er, at hvis jeg lavede en som en tab, så synes jeg, det er helt sikkert, at den fjernstikker. Jeg kan bedre slippe afsted med, i og med det inde i her, at der sidder en recess tilbage, som stadig er i træet, efter jeg er færdig. Det er trods alt inde i pyrtårnet. Jeg sliber nu bunden her, fordi det nærmer sig sidste gang, jeg har den mulighed. Og først den er vendt rundt, jeg er sat fast med recessen, så har jeg ikke længere mulighed for at slibe her. Så kun lige at gå ind over kæberne. Det gør jeg prøve, så vi kan ud her. Fordi man derved har en ret stor kontaktflade mellem kæberne og
sæt. På den måde, så får man også et spændt 12 stykker. Så stikker jeg diameteren til lanternen, som skal sidde på toppen her. Jeg slukker af, og der er en kort pause her, fordi jeg godt vil have et skarpt jern, så er det for at kunne testfitte, så er jeg nødt til at lave et hul til ledningen allerede nu. Fordi der sidder en ledning, som heldigvis sidder i midten i lanternen. Og så kan jeg så testfitte den ind igennem motorstoppen. Så vil jeg ønske motorstoppen, fordi der er på lige vej igennem. Og ledningen den går bare hele vejen. Det er jo super heldigt i den tilfælde. Det går hverken værre eller bedre, end jeg faktisk får lavet se her, at der havde jeg faktisk været lidt så nu det var hullet lidt dybere, men til gengæld ikke lige så bredt, og det viser sig at være meget bedre, og det kan jeg så gå videre med. Så fjerner jeg lige det for oven, hvor jeg har lavet hullet for bredt. Indimellem så havde jeg lavet ledningen, men på modighed kan man have. Jeg sikrer mig så, at det sorte på lanternen rent faktisk kan være i hullet, hele vejen ned i hullet, uden at jeg går ud gennem bunden af platformen. Der er rigtig mange testfits her, og heller igen fire for mange end en for lidt, så lige pludselig blev kroget af taget. Får man altså ikke så tæt tilpasset. Her var jeg så endelig færdig, og så skal jeg meget færdig til at tage en platform for det endelige udseende. Så vidt muligt efter at have 90 grader, så den er ind i bunden. Tidligere så blev der slebet fra den her gang, dog ikke kr. 60, men kr. 120, så hele vejen til 400. Og den sidste slebe, så bliver der lige givet sprit, således at vi kommer igen rejse sig. Og jeg er sikker på, at der ikke i det endelige resultat har og træet er lige pludselig, hvor fingrene bliver rejst. Ligesom resten, så bliver jeg givet i Yorkshire Grit. Så får jeg indersiden jordbrygt igen, for at det kan tage farve fra voks og olie. Igen, det er ikke så meget beslipning, men det er så fald ikke. Så har vi første delvise test sammen. Selve platformen skal der være et gelænder, og for at stolperne til gelænderen står med samme afstand i kanten, så jeg starter med at lave en ring, og så bruger jeg indeksering på drejebanen, der har 36 huller til indeksering, og jeg ønsker i det her tilfælde, at jeg har 6 stolper til gelænderen, og det vil blive der nemt. Den har desværre ikke kvalitet nok til at samle sig om et 1,5 mm bord, som
mere den lidt dårlige kameraføring, end jeg var mere opmærksom på at få brugt rullerne, end lige på kameraet. Så forsøger jeg faktisk lige at fjerne striberne af blyant med sprit. Det kan man på rundt træ, der kan man ret ofte få fjernet blyant med sprit. Men det lykkes altså ikke sådan her, så man får fået så bliver rullerne lige renset igennem. Der ikke sidder noget med en slipstød. Det kan blive Yorkshire Grit. Og til sidst, Hampshire Sheet. Rullerne bliver lige rent igennem det bord, som man har brugt til at bore med. Her skal jeg så i gang med at lave selve tagkonstruktionen til fyrtårnet. Det kommer til at sidde oven på selve lanternedelen. Og jeg starter med at lave en udhulning, som så skal passe ned over toppen af lanternen. Frisk med pæl tilpasning, så går jeg i gang med at forme selve tagpunktet. Jeg overvejer, om jeg skal lave noget fancy her, men jeg synes faktisk, at det er lidt små, så jeg valgte at gå med i en forholdsvis simpel tagpunktation her. Så vil jeg nærme mig afslutningen her. I det her skal jeg lige med taget fast. Det finder jeg så ud af, at jeg var ikke i nærheden af at have ramt den bue på indersiden, som tanden havde på toppen. Og selvom jeg skulle ind på det hele, det, så kunne jeg ikke tage det. Det var gode råd dyre. Jeg havde småtravl lige pludselig lige over det hele. Så jeg tog en rundstok. Jeg sad 1,5 mm af, fordi skibet den kort, så der ikke sidder de store små stykker. Og derved så får jeg så sat et mellemrum på 1,5 mm i toppen af min tær. Det kan heldigvis ikke ses, og det blev rigtig, rigtig godt. Her har jeg klippet noget stoltråd af i nogle af de lange stykker, og så er de blevet afisoleret. Og så bliver de fanget lige. Og de skal så bruges til at være stolper på kalenderen. Med en spidstang drejer jeg lige spidsen af den her rundt og sætter igen messingkæde. Så måler jeg, hvor langt der skal være fra en stang til den anden. Så der er 19 led, og så er det jo bare at gå i gang og sætte den først på til 19 led frem og sætte den til fast. Det lyder jo super simpelt, men det viser faktisk at være en lille smule mere kompliceret end det ser ud til. Så er det jo egentlig bare at klippe kæden og sætte det næste led over på første stolpe. Og så skal jeg lige sikre mig, at de er lige lange. Og
Nu er det jo sådan, at en lanterne er jo ikke noget lys i. Så den mest nervepirrende del var faktisk at bore hul i sidekonstruktionen. Det var oppe i det tynde. Altså, du bruger 12 mm hul. Da jeg ikke har et stepbord, så var der jo nærmest kun én mulighed. Så jeg startede med at bore et 2,5 mm hul, sådan så spidsen på det 12 mm bord havde noget at arbejde i. Og så var det jo bare meget, meget forsigtigt, så jeg ikke risikerede at farlig igennem og ødelægge et eller andet. De 12 mm var dog ikke stort nok til den kontakt, jeg havde fået af min venlige nabo. Det er en kontakt, der tidligere har været siddet i sin liv, så den er det bedre dage, som jeg har fået. Hullet blev gjort lidt større med dyv og gråsalt gevir. Der er gevind for enden af kontakten, så jeg skal egentlig bare have gjort hullet så stort, så det bliver super nemt frem til selve gevindet. Og så sætter gevindet sig. Så skærer det selv ind og sætter den ordentligt fast. Her der prøver jeg undervejs at se, om det hjælper selv, at det kunne blive under, men det bliver faktisk bare mere besværligt. Så det var bare et spørgsmål, at være super forsigtig, når man skal skrue sådan en kontakt i, så jeg ikke kommer til at sætte den til det lejde. Endelig så skal der jo selvfølgelig lige markeres, hvem det er, der har lavet den, så er der ikke tvivl om det. Jeg fik ikke filmet selve delen, det er den del, hvor jeg samlede den elektriske del. Her er der et billede, der viser, at det er en batteriboks fra en lyskæde, som så kan levere 4,5 volts, og så er det koblet sammen til kontakten til lanternen. Lanternen vil normalt tage 12 volts, så de 8 watt er jo selvfølgelig reduceret noget, hvilket nok er en fordel, når det skal. Så er vi endelig nået frem. Jeg synes selv, at det er blevet et rigtig godt resultat. Jeg håber, du har kigget med hele vejen og er blevet inspireret af